Jeg hedder Sten Nordahl og startede Teamvideo i Varde i 1983 med tv, videoproduktion og foto. Varde er en hyggelig gammel købstad på 1442. Beliggende tæt ved Vesterhavet og blandt andet berømt for det lille hus i Arnbjerg. Vi producerer profilvideoer. Her ses den første, som er produceret i VHS for Jørgen Thomsen International Køle- og Frysetransport. Vi startede i 1984 med at producere lokal-tv i Esbjerg og har blandt andet optaget bispeindvielse af Kvaglund Kirke. Ligeledes optog vi i 1985 den første fodboldkamp med AFB, som blev sendt i tv. Vi har specialiseret os i foto- og videoproduktion med flere kamerateknik og VIP-optagelser af brud og gom dagen igennem. Vi er i dag beliggende i Esbjerg, offshorebyen ved Vesterhavet, med mottoet "Rask må det gå". I 2005 kom tredje generation i familien Peter Nordahl med i firmaet. I det Peters farfar, H. Nordahl Nielsen, startede Ankær Film i 1945. I 50'erne var farmor Grete Nordahl en respekteret og kreativ fotograf i familiefirmaet. Teamvideo er topprofessionel og kreativ, ned til mindste detalje, og vores topcrew er udvalgt med omhu.